Han har bare alt andet skydevåben om her. Du må være ovenpå. Hvem vil først op? Ja. Jeg kan godt gøre det. Skru en shotgun. Skal jeg kaste en smoke ind? Han er herinde. Næste rum clear. Ja, der hvor døren er lukket, ja. Han nede. Nice. Det er min, det er min. Freeze. Sorry. Jeg tror bare, at han skal stoppe. Jeg kunne også gå tilbage til min rifle. Hvor er det sidste hen, mand? Jeg har også lige skudt en. Nå, jamen ham der, han blev jo knocked out også. Shotgun. Vi skal også videre. Vi skal ned til kysten. Har I nogen AK på skyld? Nej. Jeg har selv en AK. Jeg er ikke så meget. Ja, hvad havde du selv? Har du AK? Jeg har en AK. Jeg kan godt bruge en AK. Jeg har kun noget skud tilbage i den her rifle alligevel. Ja, har du AK på skud? Skud? Det er det, de mangler. Nej, de skud vi mangler. Vi har ikke en AK. Ekstra. Nå, du mangler AK skud? Jeg efter, om der er nogen, ja, der har AK skud. Nå. Det er det eneste. Nogle af jer, der har en... Cykel ned ved mig. Ah, kør væk. Han kører stik mod... Hvad må det blive? Øst? Ja. Nogle af jer, der har noget at drikke. Ja. Der er to mænd i huset. Jeg har noget vidvin, ja. De er nede foran mig. Ja. De er lige løbet ind i huset. Ej! Hvad fanden har du gang i? Du er simpelthen... Du er helt væk, fri, Satan. Hvad er du... Jeg lige så... Jeg har en mænd, der kan det her, og så... Jeg har en mænd, der kan det her, og så...